Hvad siger du, kan ikke lade mig grine, jo? Stop, Beno, men du tænker ikke sammen. Stop, Beno. Kender du det, Sonja? Sonja baller fucking fest. Hey, kysser! Prøv lige at se det skæg der. Oh! Flette, flette! Der er sådan en svirtning nedad, man. Det er ulækkert, det der. Mig til sidst. Har du spændt på hånden, eller hvad? Ej, jeg har faktisk lyst til at prøve noget.